Hej og velkommen til Williams eventyr. Vi skal i dag spille ind på PvP, og vi skal spille noget survival games. Det er mit første afsnit. Så sæson 1, første afsnit. Så vi skal spille noget survival games. Det gør vi ind på. Nu bare finde en bane, der er god, og Forest, den er altså dårlig til. Shit, sådan jeg lige. Vi skal sådan, ja. Jeg vil gerne faktisk den der vej. Jeg skal lige ind til midten, og så skal jeg til venstre. Eller bag mig faktisk. Bare med at få gode ting, og ikke dø. Lækkert. Jeg har faktisk rimelig gode ting. Skulle jeg ikke lige miste det der. Jeg skal have et bedre våben. Ja, man skal bare sige det. Jeg vil have et bedre våben, og så kommer det. Jeg vil godt bruge en bedre hjelm. Der er på så taget. Der er taget alle steder. Så håber vi kan vinde, hvis vi kommer i krig. Den er den sikkert også taget. Nej, men der er ikke noget vi kan bruge. Og så der er det masse lige om lidt. Kan jeg se, at vi er 4 spillere. Så taget en bue. Jeg kan ikke bruge en bue til så meget uden pile. Der er en kiste her. Hvor der være. Den er der, men den er sikkert taget. Det var lækkert for os. Så har vi da noget godt i det mindste. Nu er det bare der, hvor vi ikke skal dø. What the fuck? Der er en hacker fucking meget. Hvad fanden sker der? Så fucking hacker man. Jeg hader at spille med sådan nogle hacker. Det er sygt nederen. Lortehacker. Shit, nu sidder den stol fast. Vi gider sgu ikke se dødskampen. Den er start der. Fed. 10. You got a fast car. Find the tickets anywhere. You got a fast car.
Ja, det er altså et godt sted. Bukser. Og en pind kan vi altid bruge. Til et eller andet. Kan man altid bruge en pind. Men ned aldrig. Til live. Ja. Det var ikke der vi skulle. Der er en kiste. Ja. What the fuck? Ham der. De fucking hacker alle sammen, mand. Fucking lort. Nu tager vi sidste spil. Hvis det går fucking dårligt, så går vi ud. Jamen altså, det er jo til at grine af. Det sutter alle sammen. Fuck det er det lort. Fuck det. Vi skal alt lige ud. Og det, jeg tror det er det sidste vi tager. Sidst 8, 7, 6, 5. Øj, vi er næsten fuld. Det er nede. Ham skal være dræbt. Okay, vi går herover. Nu dør vi. Ja. Ja, så dør han der. Dø, dit fucking dyr. What the fuck, han hacker ham der. Inden for rustning. Nå. Vi ses. Tak for denne gang. Tak fordi I så med. Husk at subscribe, hvis I kan lide det, eller giv det et like. Hej.